Okay, vi har valgt at snakke om lyd og bølger, og her kunne vi godt tænke os at forklare lidt omkring begreberne, når vi sender en lydbølge ud i luften. Og til venstre har vi altså to harmoniske bølger, og som vi vil komme nærmere på. Yes. Når vi snakker, så bliver de her lydbølger sendt ud i form af... Når vi snakker, bliver lyden sendt ud i form af vibrationer fra stemmebåndet, og her har vi altså en lydbølge. Og for at den her lydbølge skal kunne blive skubbet længere og længere frem i luften, så har den brug for nogle molekyler og et materiale. Det her materiale kunne være molekyler, det kunne også godt være vand eller luft. Okay, jeg kunne godt tænke mig at starte med at forklare lidt omkring begreberne i sådan en her lydbølge. Her har vi altså amplituden, set lige her, og amplituden er den maksimale bølgehøjde, og det er altså afstand fra en hvilestilling til en yderstilling. Ja. Og lige her, lige der, og for den anden bølge. Ej! Okay, super. Okay. Her har vi perioden, og perioden er altså fra når de to bølgetoppe har den samme bølgetop igen. Så når den her bølgetop rammer den anden bølgetop igen og har den samme afstand, kalder vi det for periode. Og og frekvensen har vi lige her. Frekvensen er altså bare antallet af svingninger per tid. Og frekvensen kunne også godt være antal bølgetoppe. Super. Og den her grundlinje, vi har lige her, kalder vi altså for tiden. Super. Bølgelængden er afstanden mellem de to bølgers toppe. Så den her afstand fra den anden top, her kalder vi for bølgelængden. Stop. Okay. Her har vi to forskellige harmoniske bølger. Det her, den her y- og x-akse kalder vi altså for en sinuskurve. Ovenover her har vi altså en harmonisk bølge for et bestemt tidspunkt, og forneden har vi en harmonisk bølge for et bestemt sted.